I tirsdags var der første behandling af Koranloven. Og den første behandling, den indeholder altså nogle guldkorn. Ikke guldkorn som i juhu, men guldkorn som i du godeste. For eksempel da Halime Oguz fra SF gør ordføreren fra Socialdemokratiet, Bjørn Brandenborg, opmærksom på, at i sin tid, da Mahsa Amini fra Iran blev dræbt i Iran, der var det netop på grund af hendes utilbørlige behandling af et religiøst symbol. Og nu er regeringen i Danmark så ved at indføre en lov, der forbyder utilbørlig behandling af et religiøst symbol. Jeg forstår det ikke. Gør ordføreren? Ordføreren? Jeg er ikke sikker på, at jeg forstår, hvor spørgeren vil hen med det spørgsmål. Og når man ikke forstår spørgsmålet, ja, så kan man jo altid give en sludder for en sladder. Så, Socialdemokratiet står fortsat med de kvinder, der ønsker at kritisere blandt andet det iranske styre, deltager i demonstrationer, bakker op om det, hvor man at det bliver påduttet kulturelle eller religiøse dogmer. Det er jo udenomsnak. Ja, det er det faktisk. Men desværre så bliver det endnu værre. For hør lige, hvad Oguz spørger om. Virkeligheden er jo, at I vil indføre denne lov på baggrund af pres fra blandt andet Teheran. Det synes jeg, man skal stå ved. Og så er det, at jeg godt kunne tænke mig at spørge, der opholder sig et menneske med iransk baggrund her i Danmark. Hun har fået asyl, fordi vedkommende vil få dødsstraf i Iran for at behandle en koran utilbørlig. Tænker ordføreren, at vi skal udlevere det menneske, når vi gør den behandling ulovligt i Danmark? Ordføreren? Det er faktisk et meget relevant spørgsmål. Typisk så er vi noget mere tilbageholdende med at udlevere folk til andre lande, hvis den forbrydelse, de har begået i deres eget land, ikke er ulovlig i Danmark. Men hvad nu, hvis vi gør det ulovligt at behandle en koran utilbørligt? På samme måde som det jo også er ulovligt i Iran. Skal vi så udlevere folk? Og hvad er det så ordføreren svarer på det? Altså, så skulle det være fordi, at spørgeren så insinuerer, at den person skulle bryde loven, og derfor skulle blive udvist til et land, hvor personen ville være personligt forfulgt. Det har en lille bit smule svært ved sådan at forestille mig her fra talerstolen, men det kan være, at justitsministeren kan svare mere klart på det, ellers så kan det være, at udlændingeministeren kan svare sådan mere konkret på sådan det meget teoretiske eksempel, som spørgeren kom med. Tak for kaffe, siger jeg bare. Ordføreren på området hos Socialdemokratiet kan ikke svare på, om en kvinde, der er kommet hertil og har fået asyl på grund af, at hun er forfulgt i sit hjemland, for eksempel Iran, hvis hun så behandler en koran utilbørligt, så kan ordføreren ikke svare på, om hun vil blive udleveret til Iran for sin utilbørlige behandling af Koranen i Danmark. Værsgo at skøle.